Mads, tak fordi du måtte tale med dig i dag. Det er helt fantastisk. Det er fornøjelsen på min side. Vi har talt sammen før jo. Det har vi. Der var det helt andet regi. Der var inden forbi sådan set i forbindelse med et job eller noget i den dur, hvor jeg var over at kigge på Knabostedet, dengang I havde Blue Energy der. Det er rigtigt. Hvis vi nu går lidt tilbage og kigger på hele historien med Blue Energy, så fortalte du mig, at det var noget med, at det startede et hus i Søborg. Hvordan er det helt præcis, det fungerede dengang? Det var jo en anden tid. Det var en tid, hvor jeg tror, det var tilbage i 2014. Vi lå ude i Søborg i et lille hus på Vandtårnsvej, som en af mine partnere simpelthen havde købt en gang. Og der bedrev vi forretningen fra i starten. Men vi flyttede meget. Altså vores forretning er en forholdsvis manpower-tung forretning, så det betyder, at når vi vokser på folkene, så skal vi også have nogle flere kvadratmeter. Så vi har, tror vi har haft 7 forskellige lokationer igennem årene. Okay. Vi har også været lidt uheldige, ikke? Fordi vi har nogle gange... vi er jo glade for at bruge mange penge, jo. Sådan er det, når man er iværksætter, skal i gang. Ja. Så nogle gange så er man jo næsten ude at vokse ud af lokalerne, inden man er flyttet ind. Ikke? Og hvor mange er det, I er i dag? Jamen, i dag er vi cirka 150. Det svinger lidt. Okay. Vi har mange folk i salg og i service, og det er unge mennesker. De skal på studie, og nogle stopper fra studiet og så videre, så det kommer sådan lidt i sæsoner, kan man sige. Mads, hvis vi går tilbage til 2014, I startede i Søborg. Mm. Hvad var det, der gjorde, at du overhovedet valgte at starte med at starte Blue Energy op? Jamen, jeg har to partnere, der kommer fra den branche, og som egentlig kom med muligheden. Jeg har siden gymnasiet gået med en tanke om, at jeg skulle lave teleselskab eller noget den stil. Nok fordi, at det så man ske dengang med, Morten Strunge med Unfone og Frank Rasmussen med Telmore og med M1, Mads Peter Vejby. Så tænkte jeg, at det kunne jeg også godt tænke mig. Det synes jeg var, det var stort. Også fordi det var sådan lidt bombastisk, det der med et teleselskab, ikke? Og et SIM-kort i telefonen, og så kunne det være en, så kunne der stå Mads Mobil, ikke? Så det var sådan min drøm, og så synes jeg lidt, det lugtede lidt derhen af. Der var det bare med el og en klimavenlig profil, og så tænkte jeg, at det kunne være rigtigt. Så vi slog lidt pjalterne sammen, mig som det unge skud med energien og ivrigheden, og de to andre, Allan og Christoffer, med brancheerfaring og lidt mere økonomi på lommen, end jeg kunne mønstre, som 23-årig. Fantastisk. Vi havde også nogle investorer med dengang, som senere gik ind i nogle andre ting, og så vores veje, de skiltes ligesom der. Så det blev det her lille team på 3 mand, og så gik det slag i slag derfra. Super. Og hvis vi så tager, det var 2014, nu er vi oppe i 2019. Jeg så på Facebook for omkring, hvad det var, måneds tid siden, og så senest som for nogle dage siden, 3 dage ish siden, at du nu er blevet nævnt 2 gange på Forbes. Ja. Hvordan var det med den første artikel? Det var i forbindelse med, at I havde solgt selskabet. Ja, det er rigtigt. Okay. Vi solgte firmaet tilbage i sommeren 2017, havde egentlig ikke brug for dengang at gå ud og slå armbevægelserne vidt og bredt ud. I 2018 blev vi enige om, nu synes vi skulle fortælle vores historie. Der har vi haft et lille år til lige at falde på plads med de nye ejere og finde ud af, hvad der skulle ske. Der var vi klar til at fortælle historien, og det gjorde vi. Og det fangede også interessen i Forbes på deres website. Så der fortalte jeg lidt om sådan min baggrund og lidt om den rejse, vi har haft. Så det skete i, det må have været i, var det i januar eller? Passer meget godt, ja. Tror månederne smelter lidt sammen for mig. Ja. Noget af den, du har i hvert fald. Okay. Og hvis vi så går helt tilbage fra dag 1, Mads blev født. Jeg læste også i artiklen, at du startede med at sælge, eller du parkerede dig foran toilettet, eller noget af den dur. Skrev det i hvert fald. Hvad vil du sige, der har gjort dig anderledes fra dag 1 af? Det er jo klart, det er ikke hvilken som helst at bare gå ud og starte en virksomhed og sælge den for 100 millioner danske kroner. Hvad er det, der har gjort dig anderledes, vil du sige? Jeg tror, jeg har altid været forretningsorienteret. Projektorienteret også. Altså, det er ikke bare pengene nødvendigvis, men det med at skabe eller andet, eller finde på noget. Jeg tror, at det du henviser til, det var, da jeg var lille, der var til nogle bryllupper, hvor at jeg satte et bord op foran toiletterne.
og så kunne man betale 12, hvis man... og det var en god forretning, jo. Man forstod ikke dengang, at folk blev fulde og sådan noget, men jeg kunne bare se, at som timer, det gik op ad dagen, så... Ja. Så skulle folk hyppigere og hyppigere på toilettet. Så det var sådan, hvad folk lige havde. Det kunne være en 2 kroner eller en 20. Det var ikke så meget, jeg tror ikke rigtig, jeg tænker over sådan, forskellen på mønternes størrelse og hvad de betød, men det skulle clear i kassen. Jeg har så altid haft sådan en skaber, så jeg kan godt lide at bygge ting. Det er nok skabertrangen kombineret med sådan en salgsorienteret vinkel. Så har jeg altid været et konkurrencemenneske, uden lige. Jeg tror, jeg har nogle kollegaer, der har spillet fodbold med mig, som synes, jeg er helt forfærdelig. Så du er en god taber? Ja, jeg er verdens værste taber. Jeg er en endnu værre vinder, fordi så hoveder jeg. Så det er bare rigtig skidt. Jeg tror, det er sådan en sportslig gen også indover. Så nogle forskellige kombinationer, men jeg ved ikke i princippet, om jeg er så meget anderledes end så mange andre. Det har noget at gøre med også, hvad for en værdisæt man har, ikke? Altså, der er nogen, de arbejder for at leve, og andre lever for at arbejde. Og jeg er nok iblandt sidstnævnte. Jeg ser en stor del af min identitet i det, jeg laver og det, jeg skaber. Og det tror jeg i sig selv er måske den største drivkraft, hvor at andre måske drømmer om at fri kl. 16 og få sådan nogle børn hurtigt og en hund og leve et andet liv og prioritere nogle andre ting, så har jeg bare målrettet prioriteret det at drive virksomhed. For mig er det ligesom at bygge modelfly i en garage. Og det tror jeg har meget at skulle sige, sådan helt væk fra det her med evner og talent og flid og sådan noget. Altså jeg tror bare, altså hvis man elsker det, man laver, så når man langt med det. Og det er klart, når man så elsker at virkelig holde af det, man laver, så går tiden også lige pludselig rigtig hurtigt. Så kører for, at man har brugt halvdelen af dagen på arbejde. Ordet hårdt arbejde, eller generelt bare arbejde for noget, der giver mening for en. Hvordan vil du definere det, hvis du skulle sætte nogle ord på det? Hårdt arbejde. Men hårdt arbejde er jo... det er jo sådan... det er jo både et positivt ord og et negativt ord på en eller anden måde. Hårdt arbejde er for mig ikke sjovt. Hårdt arbejde er jo, når det er noget, man skal, synes jeg. Forsøger at være så lystbetonet i alt, jeg laver. Fordi det er der, at gærigheden kommer. Altså, jeg føler ikke, hvis jeg sidder til klokken 9 om aftenen med nogle af mine kollegaer, og vi knokler, så føler jeg ikke, at jeg har været på arbejde til sent, eller det er hårdt. Jeg synes, hvis man synes, det er hårdt, og man bliver slidt, så skal man stoppe. Der har været meget snak i medierne, ikke, om... Nogle iværksættere taler for, man skal arbejde hårdt og knokle, og nogle gør det modsatte måske, ikke, og prøver at sige, en 40-hour work week er rigeligt. Jeg tror, at meget arbejde er proportionelt med mange resultater, men jeg tror, at der, hvor den knækker i det moderne samfund, og hvor stress bliver relevant, det er, hvis man laver noget, man ikke synes er sjovt. Altså, og så tror jeg ikke, man behøver at arbejde mere end 40 timer for at få stress. Jeg tror til gengæld også, at man kan arbejde 80 timer uden at få det, hvis man bare synes, det er fantastisk, og det er sjovt. Fordi altså, jeg har altid sådan, folk snakker om det der med ikke at mixe business og pleasure. I min optik, så har jeg et liv, og jeg lever ikke 2 liv. Jeg lever ikke et arbejdsliv og et privatliv, og så er jeg forskellige masser. Jeg er en masse, og jeg har et liv, og så det fylder jeg bare med ting, jeg gerne vil. Og så tror jeg ikke, man får stress, sådan set. Bestemt. Og så er det ikke hårdt arbejde. Hvis man kigger på, lad os kalde det, andre folk, der har startet en virksomhed førhen, og for den sags skyld måske nødvendigvis også har solgt den, og generelt de har bare været succesfulde med et eller andet i deres liv. Hvad tror du, hvad er det for en DNA, der kører op i deres hjerner, og ens krop, og folks kroppe? Altså, hvad tror du, succesfulde folk har til fælles? Altså, der er jo den der stereotype fortælling om iværksætteren, der gerne helst skulle have startet en kælder, og så kender vi historien, ikke? Jeg tror helt klart, at der er noget i tidlig modgang i livet. Hvor tidlig? Jeg tror, hvis man i sin barndom går ting imod, så kan det ende på 2 forskellige måder. Enten så sidder man fast i det resten af livet, eller også så bliver man konstruktiv omkring det. Det er en måde at finde fremdrift på i sig selv. Der er også nogen, de jo bare...
de er bare så talentfulde, at man ikke kan holde det tilbage. Altså, som har ledet... altså, jeg har venner, der er dygtige iværksættere. De har det aldrig haft... Altså, de har ikke den der fortælling, vel? Altså, så jeg ved ikke, om der er én ting konkret, der... Men de vil også starte et sted, tænker jeg. Ja. Jeg mener bare, at man behøver ikke at have ar på sjælen for at få stjerner på brystet. Men jeg tror helt klart, der er noget i det her med, at hvis man har været vant til modgang, så tror jeg også, at man bliver stærkere til at stå imod. Så kommer det ikke som et chok. Altså, jeg har også prøvet den anden vej rundt, altså omkring det akademiske og skolelivet. Jeg var god i skolen, men man kan også være for god måske, for lige pludselig så lærer man, at det hele kommer nemt, og så pludselig så bliver der skruet op for varmen, og så er man måske ikke en af dem, der har sådan forhærdelsen til at give den gas, der skal til, så får man pludselig et chok. Det gør gymnasiet. Hvor skal man lave noget for at kunne forstå, hvad der skete? Ikke? Det skulle man. Så jeg tror, hvis man har været vant til modgang, eller har taget nogle kampe tidligt ned, så tror jeg også, det er med til at forme en senere led, og man får en anden form for brynje på. Det er nok sådan, uden at være ekspert på alle andres succes, så er det, jeg tænker. Jeg forstår. Hvis vi kigger på efter salget af Blue Energy, har penge nogensinde været motivation for dig? Ja. Okay. Men det tror jeg er for mange. Det er blevet meget populært at sige, at penge ikke er en motivation. Men det er bare ikke den eneste motivation. Jeg tror ikke på, at man kan stå op tidligere og gå sent i seng, hvis det kun handler om penge. For der er for langt imellem dem, må jeg ærligt sige. Det er pisse hårdt at tjene penge. Og ikke bare lidt, rigtig meget. Og jeg vil sige, at undervejs, der har jeg virkelig mistet troen mange gange og genvundet den igen. Så det kan ikke være det alene, der er formålet. Men det vil være en løgn at sige, at penge i sig selv ikke er en motivation. Fordi alene bare det at tjene penge til, at man har råd til at kunne starte flere projekter, har været... det var sådan en... Jeg er nået forbi det med, at jeg sådan ligesom tænkte, okay, nu har jeg tjent min første million. Så tænkte jeg sådan, jamen det... Så skal jeg ikke spørge nogen om lov næste gang. Det var sådan en helt befriende følelse, at jeg vidste, at hvis jeg nu fik en idé, jeg virkelig brændte for, så skulle jeg ikke lave et pitchdeck og have mappen under armen og rundt og prøve at tale ørerne af en masse investorer. Så kunne jeg bare gå i gang egentlig. Men pengematerialisme er en del af de fleste mennesker, og det er også en del af mig. Det er bare ikke kun mig. Og jeg tror, mange de ser... Mange af mine kompetencer kommer også fra salget og det forretningsudvikling, markedsføring. Og så tror jeg hurtigt, man ryger den der Wolf of Wall Street-kasse med langt hår og spidse sko, og så er det eneste, der driver en, men det er det overhovedet ikke. Okay. Hvis vi kigger på rollemodeller og mentor, har du nogensinde haft nogen af dem? Jeg har altid været meget lidt autoritetstro. Og jeg har i sådan min ungdom ikke haft sådan særlig mange sådan, idoler eller stjerner, jeg på den måde gerne ville være. Det tror jeg også, det kan være min force også, fordi at det der med nogle gange, at man tager sige folk imod, uden at blive blind af deres status eller situation. Nogle gange også en smule blind for min egen situation, tør jeg springe ud og gøre nogle ting. Det tror jeg kommer af blandt andet manglen på idoler. Men jeg vil sige, igennem gymnasietiden, der blev jeg stærkt inspireret af, hvad der skete i mobilbranchen, og de eventyr, jeg har fulgt, sådan en som Morten Strunge, for eksempel. Jeg ville gerne være ham, da jeg gik i 2.G. Jeg synes, han var super sej. Det synes jeg stadig er. Som iværksætter, det her med at gøre det igen og igen. Det her med, det ikke er tilfældigt, men man kan sætte noget på en opskrift og gøre det igen og igen. Det er der, hvor man virkelig kan se det evner. Så jeg har aldrig haft en eller anden fra Rolling Stones eller sådan noget. Det bliver for abstrakt og for fjern. Okay. Du sagde i interviewet til Forbes, at jeg tror, du sagde ordet, when you have nothing, you're willing to risk everything. Ja. Hvad mener du med det? Så det med at have ingenting, så er man nødt til at risikere alting. Både paradoxalt og på samme tid, så er det, så er det lidt det, man er nødt til. Altså, jeg gjorde det helt konkret. Jeg lånte godt over 1 million for at være med i Blue Energy. Og jeg tør slet ikke, altså, jeg tør ikke tænke på i dag, hvad der var sket, hvis det var gået den anden vej. Men jeg må så også indrømme at sige, jeg tænkte heller ikke på det dengang. Altså, det var noget skødesløst, og det var... Men det er jo så... og det tror jeg bare, man gør. Altså, man tænker ikke over det. Det er straks, når man har ting, når man har en lejlighed, og man har et liv, og
så er der mere på spil. Og jeg tror, det er en styrke, man har som iværksætter. Og det skal man ikke... man kommer ud i den store verden, ikke? Man går ud af gymnasiet, eller hvor man har studeret, og så er man frygtig omkring det, der kommer ind i møde, ikke? Man tænker, store direktører og alt muligt andet. Jeg tror i virkeligheden, man skal finde noget styrke i, at man har absolut ingenting at tabe i den alder. Det er en drivkraft. Nu nævner du at gå ud af gymnasiet og store direktører og sådan ting. Nu er jeg selv gået på Niels Brock, som vi begge har, og jeg kan huske, at det var meget normalt, at jeg gik på Niels Brock og tænkte lige på CBS. Jeg vil sådan rigtig gerne stille dig et spørgsmål omkring det. Hvad vil du sige til folk, der står i det dilemma, hvor I enten har en rigtig god idé, eller bare har et eller andet, der trækker en anden vej, end hvad alle andre ligesom gør i den mere undervisningsverden? Gør det. Altså, men det er jo sådan lidt, altså, det er frygt for at lyde, som samtlige andre iværksættere på linsen siger, altså, just do it, og kaste dig ud i det, og så videre. Så vil jeg sige, at jeg har ingen uddannelse efter gymnasiet. Så er der rigtig mange, der, hvis de gerne vil sige et par rosenord til mig, så siger de, at du bare mega started from the bottom, high school dropout-agtig. Og det er bare mega fedt. Det synes jeg ikke, det er. Jeg synes ikke, det er sejt, at ikke har gået i skole. Og jeg går i skole den dag i dag på CBS, hvor jeg læser en HD. Og det gør jeg, fordi at jeg har ekstrem respekt for akademisk læring, og jeg tror på, at det at tage sin forretning til det næste level også kræver, at man har et akademisk afsæt. Det hele kan ikke bare være gimmick-apps og sådan noget, der bliver milliarder værd. Der er også nogen, der skal redde lægevidenskaben og alt muligt andet. Så derfor så tror jeg faktisk rigtig meget på det med at gå i skole. Men alle ting til sin tid, og hvis man virkelig mærker, at man skal noget andet, så gør det. Det er nok allermest farligt at være fanget midt imellem. Altså manglende beslutsomhed. Så jeg tror, jeg vil ikke sige, altså opskriften for alle er jo ikke at gå ud og gøre noget enormt stort forretningsmæssigt eller iværksættermæssigt. Nogen skal være ansat. Vi kan jo ikke alle sammen være iværksætter. Så mit budskab er ikke bare kaste ud i det, og altså... Bare lad være med at være inkonsekvent. Lad være med at være fanget mellem to stole. Så enten gå efter at tage et langt videregående uddannelse og få dig et job og gøre karriere, eller få nogle unger og nyd familien. Bare gør et eller andet. Det er nok mit bedste budskab, vil jeg sige til den. Du nævnte før, at da I startede Blue Energy, så brugte I en rigtig fin sum på advertisement, altså marketing. Og det er det tilbage, som man havde forventet. Hvis man tager det eksempel og bruger måske lidt som en metafor for dit liv, hvordan vil du så, hvad gør du, når tingene begynder at blive svære i dit liv? Der begynder at komme en udfordring, det kan være arbejde, det kan være forhold. Hvordan griber du det an? Hvad er det for en DNA, der kører op i dine andre der? Vi havde købt reklamer på i DSB-togene for en kvart million kroner dengang, over en kvart million. Det er stadig rigtig mange penge. Det var rigtig, rigtig, rigtig mange penge. Det var en fiasko. Jeg har ikke lyst til at sige, at det er en metafor for mit liv. Men jeg tror, altså, jeg tror, tilbage til, du spørger omkring ingrediensen for succes og så videre. Altså, det der med at kunne falde og rejse op rigtig, rigtig mange gange, det er bare en del af processen. Og hvis ikke man kan holde til det, så gå hjem og blive hjemme og ligge under dynen og gemme der. Fordi man kan ikke ville noget her i livet, og så regne med, at man får det ved første forsøg. Man skal købe rigtig mange lotto-kuponer, før man vinder lotto. Så det skal gå ondt. Og jeg tror, man skal bare lære at rejse op. Man bliver nok aldrig helt vant til nedturene, fordi det kan blive rigtig dystert og rigtig mørkt undervejs. Men så skal man bare huske at fejre sin sejr. Drikke en fadøl med drengene, når man har fået den første million i funding, eller hvad det nu er, og så... nyd det undervejs, fordi der kommer den rollercoaster op og noget. Må jeg spørge noget, du sagde, at det bliver rigtig dystert, og det kan blive rigtig mørkt nogle gange. Er der et specifikt eksempel, du tænker på der, fra din egen rejse, hvor det har været, hvor du var helt nede i, så helt nede i kulk, eller? Ja, men det var inden Blue. Okay. Jeg arbejdede i Telmor, apropos min store fascination af telebranchen, havde besluttet mig for, at nu skulle jeg gå selvstændigt. Og det gjorde jeg. Jeg husker, jeg sad og kiggede ned på uret på computeren. Og så tænkte jeg, altså, hvis jeg vil noget, så skal jeg jo gøre noget. Og så meget sporadisk, så tog jeg fat i min chef dengang. Og så sagde jeg, det kommer nok lidt bag på dig, men jeg siger op.
Og jeg havde en meget naiv forestilling om, at når man sagde op, så havde man jo ingen opsigelsesvarsel. Det havde jeg i hvert fald en idé om, og så havde man jo sagt op, ikke? Så det spurgte jeg om, og det fik jeg så mere eller mindre lov til. Og jeg stoppede faktisk mere eller mindre fra dag til dag. Og så skulle jeg finde ud af at tjene penge. Og det skulle jeg lære på en hård måde, fordi at, det var noget sværere, end jeg troede. Og der kan jeg huske, der var en lang periode, og jeg blev... Altså, jeg brugte penge, jeg ikke havde. Mm. Og til sidst, så var jeg jo i et enormt minus. Jeg skulle arbejde mig op af og se mig ud af. Mm. Og det kunne jeg ikke. Jeg kunne ikke... Hvad var det, der drev dig, når du så minus, lad os antage, minus 20.000, 30.000, whatever you name it. Hvad var det, der drev dig i det øjeblik? Følelsen af ikke at være... Jeg vil ikke bare blend in. Mm. Jeg vil stå ud. Det har altid været en enorm drivkraft, og det er meget abstrakt, ikke? Altså, hvad betyder det? Jamen, det ved jeg sgu heller ikke. Og det flytter sig jo lidt løbende. Men det lyder nok ikke så pænt at sige, men frygten for at være middelmådig. Frygten for at være skide middelmådig, det gider jeg ikke. Så det drev mig, og det drev mig også ud i dumme beslutninger, ikke? Altså, jeg prøvede at leve af min konsulentforretning, jeg absolut ikke kunne leve af. Og jeg havde en idé om, så kunne jeg jo ansætte næste, og så sælge nogle flere konsulenttimer, men det lykkedes overhovedet ikke. Der kan jeg huske, der begyndte jeg at tænke, at vide, om det så bare ikke kunne ske for mig, det der med, at det kan gå godt. Men det sjove er jo også, at det kan jo flippe 180 grader på 14 dage. Ikke? Og det var lidt det, det gjorde. Så vandt jeg at skifte retning og prøve nogle andre ting af, at det lykkedes så heldigvis til sidst. Men det kommer nok også til at gå galt igen. Man ser jo mange iværksættere, der lykkes med et eller andet, og så taber de hele formuen på jorden, og så starter de forfra og lykkes en gang mere. Altså det er jo, det går op og ned, så jeg er jo ikke der nu, hvor jeg er bare på en lyserød sky, og så I've made it. Det er, der kommer til at være mange pandestød mod muren endnu. Bestemt. Nu nævnte du, det går op og ned, og man, der er nogle iværksættere, der taber det hele osv. Ja. Til den person, der sidder derude og ikke er iværksætter, tror du, kan man sammenligne det lidt med gambling og starte en virksomhed? Ja, det tror jeg godt, man kan. Mm. Der er helt klart nogle elementer, ikke? Man håber, man spiller på rød, og så ser man. Men der er også... der er den der blinde tro, og den tror jeg, man lidt skal have. Man skal ikke være alt for klog, for så kan man godt se, at man skal stoppe. Man skal gerne være lige det under, ikke? Man skal være en lille smule blind for alle de data, der egentlig peger imod. Det projekt, man gerne vil i gang med. Så jeg tror, jeg har været dum nok til at gøre det godt. Mads, du var lidt inde på det før, med barndom, forholdsvis kort. Ja. Tror du, og det svarer du egentlig mere eller mindre på, men nu tager vi igen, tror du ens barndom, at den påvirker det liv, man har i dag? Det gør det for alle. Jeg tror, nogen kan have en mere mild barndom, eller en barndom, hvor der måske ikke er... mange udsving, og det former nok en på en måde, og så er der nogen, der har mange udsving, og det former dem på en anden måde. Altså, ja, det er en del af ens historie, selvfølgelig. Jeg tror, der er mange ting, der bliver programmeret i en tidlig alder, og det er svært at unwire efterfølgende. Så jeg tror, at hvis man skal unwire de udfordringer, man har, hvordan tror du så, man skal gribe det? Man skal... Det er svært, ikke? Og jeg ved heller ikke, om jeg har svaret på det. Hvorfor skulle jeg være eksperten på det? Jeg er 27 år gammel, ikke? Jeg tror, at man... livet skal leves forlæns, men forstås baglæns, ikke? Jeg kan jo godt tænke 10 år tilbage, og så efterrationalisere og tænke over, så kører det, fordi sådan her og alt muligt andet. Men jeg tror i virkeligheden aldrig nogensinde, man forstår sig selv nok til 100% bevidst og forstå, hvad det er, der gør en, og hvordan man... hvordan man unwire det, omprogrammerer sig, det ved jeg ikke, men jeg tror måske, man kan finde noget nyt drive, nye ting kan ske, nye mennesker, man kan møde, altså nye indtryk. Jeg tror, hvis man udsætter sig selv for nye indtryk, hvis man ændrer sine omstændigheder, så kan man ændre meget, men man har aldrig total kontrol over det. Det er nok også det, der gør livet lidt spændende at leve. Ikke? Bestemt. Vi har en person, vedkommende ved at starte en virksomhed, vedkommende ved at gøre noget, der giver super meget, altså det giver mening for dem, og det er det, der brænder ind i dem, og det er det, de har lyst til. Men de er ved at give op, grund af alle folk omkring dem fortæller dem, at det ikke kan ske. Hvad vil du sige til dem? Jeg giver op.
Altså så smut. Det der med at give op, ikke? Altså, det må man så finde ud af, at man er sådan en, der gør. Og så må man lade være. Så lade være med at stå på toget. Mm. Succes og fiasko, det er de to ting, jeg har til fælles. Det er, at de begge to går ondt. Mm. Ikke? Og når du alligevel vælger at acceptere smerten, jamen, så vælg dig over at stå af på den perron, der hedder succes. Det sjove er, hvis man giver op og får sidestik, fordi det går ondt at løbe, ikke, så øver man så også over, at man ikke fortsætter at løbe mål. Ikke? Det kan man gå og fantasere om, hvordan det havde været. Og hvis man løber i mål, så gør det også ondt hele vejen. Altså det, så giv op, hvis du mener, at det er det. Jeg kan ikke forklare. Det er så fint. Det er perfekt forklaret. Jeg skal ud og løbe nu, det er helt fint. Mads, tak for det. Tak for det. Det er helt perfekt. Det er godt.